Morten Friis, han har lige set stallens John gør debut her mod de helt høje den her årgang, Morten, og han sluttede på en flot fjerdeplads. Den umiddelbare reaktion lige efter løbet. Jamen, jeg synes, det var imponerende flot. Jeg kunne se her rundt sidste sving, Peter havde masser at køre med, og lidt mere held her rundt sidste sving, så er han stensikker blandt de tre første. En start som i dag, den giver blod på tanden frem mod næste sæson. Det var i hvert fald meget, meget positivt det her, så vi glæder os meget mod næste sæson. Hvad gør I fra nu og fremad? Jamen, han skal lige ud og have en enkelt start eller to mere i år, det er der ingen tvivl om, og så må vi tage den derfra. Jeg føler i hvert fald, at den hest er på vej mod toppen. Jeppe Juhl, han kommer ind her med Gordon Dahls Dumbo efter starten i Grand Circle-championatet. Jeppe, den umiddelbare reaktion her fra løbet? Jamen, det har jo ikke rigtig kørt noget. Jeg synes i hvert fald, da jeg kom ned i ryg, så synes jeg, at jeg klart skulle være toer, men de kommer aldrig til at køre noget, og det bliver bare taktisk. Hvad siger du til Gordon Dahl, når I kommer op i stallen? Ja, det er heldig med både hest og kusk. Søren Johansson, han har lige været ude med Darth Vader SM her i Grand Circle-championatet. Og Søren, hvad tænker du lige her kort efter løbet? Meget fin hest. Var du tilfreds med indsatsen? Absolut. Jeg kunne godt have tænkt mig at arbejde med den her noget før. Jeg har nogle idéer til, måske, hvordan man kan få den til at slippe sig 100%. Og jeg føler lidt, at den kun løber på 80%. Du ser fortrøstningsfuld frem mod 4-sæsonen. Ja, hvis jeg får lov til at beholde den, så gør jeg. Knud Mønster er lige kørt af banen her med Denim Cowboy efter Grand Circle-championatet, Knud. Og din oplevelse af løbet? Ja, det blev desværre ikke, som jeg håbede på. Jeg fik jo en god nok start, men kunne ikke komme ned og måtte køre ned bagom og op indvendigt. Og jeg så der ingen tempo på undervejs i løbet, og så kunne de speede alle sammen til slut. Jo, så desværre fik han ingen penge med ham. René Kjær, han har parkeret Donatello Garbo her efter starten i Grand Circle-championatet, og René, Kai havde annonceret, at det skulle være et rygløb, men sådan blev det ikke hele vejen rundt i hvert fald. Nej, det gjorde det jo ikke, men det var jo ikke vores skyld. Altså, jeg ved ikke, Sten, han pludselig vil han jo absolut ikke sidde udvendigt der, og så tager han jo meget kraftigt op, og det får han en galop på, og det var jo ærgerligt både for ham, men så dels også for mig, der sad rigtig godt til det, så skide ærgerligt. Havde vi fået lidt mere hjælpestykke vej, så tror jeg, skulle vi have klaret det. Hvad er planerne med Donatello Garbo resten af året nu? Nej, det ved jeg ikke. Det må du snakke med Lindham om. Jeg ved faktisk ikke, hvad han vil nu. Men tilfreds med hesten i dag? Meget, meget tilfreds. Tak. Sten Juhl, han skal lige have skyllet skuffelsen ned her efter galoppen med Da Vinci Peak i Grand Circle-championatet. Sten, hvad skete der? Jamen, inden han galopperede, lå han lidt hårdt på bil og løb og rulle, så det var ikke helt overraskende. Men jeg havde jo håbet på, at han kunne lægge sig ned og finde travlt, men det gjorde han aldrig. Så han var balanceret forkert i dag. Hvad havde du lavet om på hesten til i dag? Jamen, han gik let balanceret, og det er jo det, der en balancegang, man forsøger at finde de der ekstra meter, men det blev for mig i dag. Hvad tænker du om sæsonen fremadrettet nu? Var det sidste start i år, eller ser vi ham igen? Nej, men han har jo ræsæsonen lige, men han vandt i Aarhus og gået mange gode løb, men der er kommet lidt grus i det her sidst på sæsonen, men nu får han lidt pauser, og så forhåbentlig kommer han ud frisk næste år. Hvad tænker du om 4-sæsonen? Jamen, jeg synes, han har vist, at han kan være med dem. Lidt overraskende for mig jo, men han har vist det, og vi må bare arbejde videre, og så håbe på, at han kan blive deroppe. Mange tak. Så lidt. Don't pay the ferryman lavede galop fra start i dag, Peter. Hvad sagde Biver, da han kom i stald? Jamen, han sagde, at han rullede over i pasgang, og så var den dag, jeg rullede. Var det her noget, man måske kunne tillægge, at du har pillet forskoen af ham i dag? Ja, det burde det jo ikke være. Han gik uden forsko 4-5 gange sidste år, og har også gjort det en 4-5 gange i år. Så, men det ved man jo aldrig. Hvad sagde Biver, at hesten præsterede, og hvad leverede han? Hvad var fornemmelsen efter galoppen? Jamen, han reparerer jo 200 meters fejl, eller hvad, men altså det kan vi jo bare ikke bruge til noget som helst. Så det er jo enormt skuffende. Hvad gør I nu? Er det slut for i år at arbejde frem mod 4-sæsonen, eller hvad? Er der planer om andre starter senere? Nej, det her var årets sidste start. Nu skal vi jo bare hjem og arbejde lidt med det her, fordi det er jo frustrerende at have en hest med så stor kapacitet, så den ikke får noget ud af det. 2018, det er ikke et af de år, du sådan ligesom lader gå over i historiebøgerne, fordi det har været fyldt med frustrationer på den her hest. Ja, på den her hest, altså, det er jo ikke fordi, vi har haft et dårligt år som sådan, men altså, den har jo ikke levet op til forventningerne overhovedet, og der har været undskyldninger, og i dag synes jeg ikke, der var nogen undskyld, der er bare irriteret. Tak for hjælpen, Peter. Selv. Kenneke, han kørte Don Rosini fra Sten Juhl-stallen her, som leverede sin første start mod de allerbedste i årgangen, og hvordan slap han fra det, Ken? Jeg synes egentlig rigtig godt. Det var lavt tempo undervejs, og de kørte stærkt til slut, og han hang rigtig godt med, faktisk. Han nåede frem på en femteplads. Var det noget, du havde talt om med Sten Juhl om inden starten? Hvor langt de skulle være fremme, for I fik godkendt? Overhovedet ikke. Sten, han sagde, at det her det er gode heste. Det er første gang, han er ude, så jeg skulle køre det løb, som jeg bedømte, han kunne gå.
Og hvad sagde du så til Sten Juhl, da du kom op i stald og afleverede hesten? Han har jeg slet ikke mødt endnu, så vi har ikke snakket sammen. Hvad siger du til ham? Jamen, jeg siger, at jeg synes, den gik godt og gjorde, hvad den kunne. Det var mit indtryk helt klart.